Og vi starter lige forfra, for jeg så stop. Ja. Nu. Eller stopper vi det. Nej, men du stopper. Men jeg slap dog af. Tak. Den gang går det hurtigere, nu er det level 2. Så siger du har grønt hår. Ja, det er jo en stærk del med. Det er også først du, eller hvad? Ja. 9 kunne komme på 80. Okay. Jeg har ondt i fingrene. Jeg tror, så gik det eller sådan noget til sidst. Så siger det, de skærer, men det er ikke sjovt. Det skal jeg bare gøre det. Okay, det er det 3. Nu er det bare med at bange. Jeg tror på sin kamera. Det er sygt lidt, der er udstoppet dyr her, alt muligt der. Okay, jeg tager det tilstå på sådan noget. Nå, det er ikke sjovt. Jo, det. Okay. Okay. Hvor langt er du, vil lige se? Okay. Ja, er der lyd på? Ja. Hun er ikke dør. Hold det lige! Jeg holder mig for ørerne. Kan du komme på det ene? Jeg vil ikke høre det. Det er lyd. Det er for meget. Jeg skal sove på bundegård. Jeg vil ikke høre det. Okay, kom nu. Okay. Hold lige tøj i øjnene.